Jeg tænkte lige, at jeg ville byde ind med en lille øvelse her, når weekenden står og banker på, eller pinsen er det, der er forlænget weekenden her gang. Og det er ud fra, at jeg oplevede i den her uge i mine mentorsamtaler, at der var sådan ligesom en ugens tema. Det sker tit, jeg ved ikke lige hvorfor, men det gør det egentlig. Og i den her uge har det været noget med at være gået i stå, føle at man ikke kommer videre i sit proces, at man ligesom er gået i stampe, at man gået i stå i sit liv, står fast. Og det jeg jo ofte ser, når det er det, der er temaet, det er jo, det ikke kun er mentalt, at man føler sig fanget, men man rent faktisk også lander i sofaen, lander på køkkenstolen, ikke rigtig får bevæget sig mere, går kropsligt i stå også. Og det fik mig til at tænke på en lille let øvelse i forhold til det med at lokke noget bevægelse helt blidt ind i kroppen og få gang i den kropslige del af systemet lige så stille, fordi det har jo en afsmittende effekt også på, hvordan vi mentalt har det. Så jeg tænker, at hvis du har lyst til at være med, så rejs dig op, stil dig godt på dine fødder med armene, hænderne hvilende på skuldrene. Og så forestiller du dig, at du har sådan en indre silketråd, der løber fra toppen af hovedet ned til mellem fødderne. Og den står du simpelthen og drejer blidt omkring. Og nu ikke noget med, nu kunne jeg jo stå her og kigge ind i kameraet, hvis det skulle være at dreje kroppen. Det er ikke det, vi skal. Vi skal have hovedet med. Dreje stille og roligt for en samlet enhed fra top til tå. Og opmærksomheden er på at dels at mærke den her lidt vuggende-agtige bevægelse. Dels at mærke, hvordan nede i fødderne, de flytter lidt på vægten. En helt stille, blid øvelse. Når du står her lidt, så kan du lade armene glide ned og bare hænge. De skal ikke lave noget. Og så mærk, hvordan er det at lave øvelsen på den her måde. Og hvad er egentlig bedst for dig lige nu? Er det at stå med armene hængende løst nede? Er det at lade hænderne hvile på skuldrene? Vælg den variant, der er bedst for dig lige nu, lige her i dag. Og lav gerne den her øvelse flere gange om dagen. Stop op. Lige stå og vugge dig selv. Hvis du har armene her, det er også en lille krammer til dig selv. Og på den måde kan du lige så stille begynde at lokke noget bevægelse ind, noget liv ind i kroppen igen. Så jeg håber, du har lyst til at lave den, og så må du ellers have en rigtig god weekend og god fornøjelse derude.